Hej folkens, vi spiller Minecraft, og vi har ikke brugt snyd. Og det eneste vi har brugt, man kan ikke sige sådan det er rigtig snyd, men det eneste vi har brugt, det er sådan, at vi kun kan flyve. Ellers har vi ikke brugt snyd. Og hvis I tænker på, at vi har fået diamond pickaxe fra, det er fra et tempel, hvad vi fandt 6 diamond ved. Og lidt smaragder og sådan noget, og obsidian. Obsidian, det havde vi lavet ud af... Noget af det havde vi fundet, og noget af det havde vi lavet ud af vand og lava. Så, Jonas, hvad laver du? Hernede bor Jonas. Der. Det er bedst i dag. Ja, i mit træ. Tak. Fuck, undskyld folkens, jeg skal snart nys, kan jeg mærke. Skulle det mega retarderet, at jeg står og nyser for nogen. Ad ulæg. Også det er min farm. De 2 der er træer. Hvor fanden er du? Det her det er mine farme. Det kan du ikke sige. Jo, det var dem jeg havde valgt. Hvordan det? Det var dem jeg gad have. Så kan du sætte noget der, så du kan se det igen. Det havde jeg tænkt mig. Også til de her. De er så pas. Dem der, ja. Har 2, så har jeg 2. Jeg har kun den her. Ja, men det der, det er jo 2, der er sat sammen, måske. Nå, ja. Det er fint nok. Okay, jeg skal ned i helvede nu. Ikke nu, Jonas. Okay. Hjem lidt. Nå, for jeg har lige meget mere jern til den her pickaxe. Pickaxe? Jeg skal ikke få ned at tale lige nu. Det kan folk sgu godt høre. Tror jeg da. Jeg skal ikke have det kom med det. Jeg kan bare lave guld. Guld, det er mega dumt at have. Ja, nu går jeg. Du må ikke gå derned endnu. Hvorfor? Fordi du skulle lige vente. Jonas, du må ikke gå i mit hus. Det er mit hus, fuck ud med dig. Det må godt være her. Det er mit. Ja, men så skal jeg have en anden, og jeg kan gå med til betaling. Ikke nu. Du må jo ikke bare gå ind. Jeg ved ikke, om jeg er ved at lave en overraskelse til dig. Jamen, det er også derfor, jeg går derind. Men det er derfor, du slet ikke må gå ind i mit hus. Så skal vi have lavet betaling et andet sted. Nu må du komme ind. Din retarderede fis. Dit fisdyr. Jeg har tænkt mig at ødelægge betalingen udefra, til du kan komme ind igen. Okay. Så kan du ikke komme ud, det ved du godt, ikke? Jeg skal nok ødelægge betalingen. Ja, så når jeg går igennem, så starter jeg bare et andet sted i verden med en ny betaling. Det er sådan, man får gratis og klik igen. Jeg lukker den bare herindfra. Okay, det gør jeg. Nej, det var. Roller, du kan ikke komme ud igen, det kan jeg heller ikke. Hvad skal du? Jamen, jeg har ikke nogen pickaxe mere. Jeg har brugt begge mine hoved. Hvad skulle jeg hente? Det er her for folk, der ikke er noget til det. Sådan der.
Okay. Hvor kommer jeg ud henne? Kan du finde portalen? Nej. Jo. Hvis ikke, skal jeg bare gå ind i den, så teleporterer jeg bare til mig. Igen kan jeg ikke huske, hvor fanden jeg lavede en diamantpickaxe. Hvad? Jeg kan ikke huske, hvor fanden jeg lavede en diamantpickaxe. Sådan så du kan hakke? Nej, for jeg kan ikke finde den. Jeg kan ikke huske, hvad fanden jeg skal bruge den til. Jeg laver en... Nå jo. Hvad? Jamen, jeg vil bare over en mere obsidian, så på et tidspunkt, hvis jeg fik en med det almindelige, så bygger jeg kunne springe mit hus, så skal jeg. Du må ikke bare gå i det. Ja. Du må ikke bare gå i det der til med zombier. Ja, jo, det er bare. Sådan der. Så. Nu kan du ikke se den. Man heller ikke kunne se herovre. Det er uhøfligt. Vi er ikke engang filmet fucking 10 minutter. Nej. Nu bliver omkring 11 Hvad? Nu bliver omkring 10 minutter, så synes jeg, at det er slået. Ja, det gør vi. Ja, fordi det måske er det alt for mig. Hvad er klokken? Skal vi bare runde af nu? Tror jeg. Okay, folkens, vi runder af nu. Der kommer en ny episode om ikke så lang tid, tror jeg. Gør der det? Jeg tror, det kommer en op i morgen. Måske kommer det ind op i morgen. Så vi ses der. Bye bye.